og velkommen til X-Factor Astronomi på højt niveau, juleedition 2013. Jeg vil nu gerne byde velkommen til vores tre helt fantastiske dommere. Vores første dommer, Jens. Vores anden dommer, Boris. Hov, har I ikke glemt Helge? Vores første mand på scenen er Johnny Andersen. Hej. Hvor stiller du op i X-Factor Astronomi på højt niveau? Jamen, jeg vil gerne være den bedste astronomi i hele Danmark. Så derfor har jeg valgt at komme herind. Kan du blive det? Selvfølgelig kan det blive. Jeg har tro på mig selv, og det er det, der skal til. Hold kæft! Jamen, du begynder bare. Jo. Jamen, tusind tak. Så vil jeg bare lige så stille begynde. Jeg vil tale lidt om jordens bane rundt om solen, hvor det tager 365,26 dage og tager hele vejen rundt om jorden, solen. Da det ikke tager præcis 365 dage, er vi nødt til at lægge et ekstra dag ind hver fjerde år, før det giver mening og for at det hele går op i et. Jamen, så vil jeg faktisk også godt fortælle lidt om jordens bane, eller jordens ellipse, som det jo faktisk er rundt om solen, og hvordan det den faktisk foregår. Og til dertil, der har jeg faktisk lige tænkt mig lidt om at tage et eksempel med her, hvor det her det skal forestille solen, og det her det skal forestille jorden. Og grunden til, at det er en, hvad skal man kalde det, en pind her, det er for at bevise, at jorden har en hældning på ca. 23 grader. 23,5 grader fra helt præcist. Hvor den går hele jorden, roterer hele vejen rundt om her, mens de 23,5 grader er konstant. Altså det vil sige, at den bliver ikke 24 grader eller 22 grader. Nej, den bliver 23,5 grader hele vejen rundt om, hver eneste år. Og når vi er herover, så ser vi, at den hælder her. Det betyder, at den nordlige halvkugle, den bliver lyst op, og hvor det er sommer. Altså vores sommer i Danmark og den nordlige halvkugle. Mens når vi når herover, så er det den sydlige halvkugle, der er lyst op, og hvor er den nordlige halvkugle er meget mørk, og hvor vi har korte dage, ligesom vi har i dag, med ikke ret meget sol og det hele. Altså, nu har du forklaret lidt om, hvad der sker om sommeren og om vinteren. Hvad sker der egentlig om efteråret og foråret? Godt spørgsmål. Yderst velformuleret spørgsmål, lige forfyret af der. Jo, det skal jeg da forklare. I forhold til sommer og vinter, så er efterår og forår de tider på året, hvor døgnene faktisk er lige lange. Altså 12 timer med lys og 12 timer med mørke, hvor der er nat. Og det gælder faktisk både fra forårsjævndøgn og efterårsjævndøgn, som det bliver kaldet. Og jævndøgn, det betyder, at det er 12 timer på i mørke og 12 timer i lys. Jeg tror lige, at jeg gør det med herovre på plads. Og så lige for at opsummere til alle, så grunden til, at vi har årstider, det er på grund af jordens hældning, jordens rotation om sin egen akse og jordens bane om solen. Så har jeg faktisk ikke rigtig mere at sige. Tusind tak for at du kom her. Jamen Johnny, jeg synes din audition var fremragende. Du er skidedygtig. Jeg er enig. Jeg synes det var virkelig godt, det du kom ud med. Det var virkelig, virkelig godt. Du ligger godt ud. Jamen, jeg har ikke andet at sige, end jeg synes også, det var rigtig, rigtig, rigtig flot. Du ligger da klart i spidsen. Ja. Den næste mand i aktion er Leif Pilgaard. Hej, Sors. Hej med dig også. Ja. Hvorfor tror du lige, det er dig, der kan vinde X-Factor Astronomi på højt niveau? Jeg er, fordi jeg synes, det her program, det mangler med kynisme. Jeg er god til at vise min sag. Jeg kan det hele. Derfor kan jeg vinde X-Factor. Nå bare. Jo. Tak for det. Jeg vil gerne fortælle om ekliptika. Og ekliptika, det er en stor cirkel på himmelkuglen, som solen, set fra jorden, bevæger sig langs solen i løbet af et år. Det
Det er jordens bane om solen, der får solen til at ændre position i løbet af et år. Fordi solsystemet næsten har samme form som en flad platform, bevæger planeterne sig næsten også langs ekliptika. Alt dette gør ekliptika til en meget nyttig linje for dem, der gerne vil finde planeter eller stjernebillederne i dyrekredsen, da de bogstaveligt talt følger solen. Ja, nu vil jeg også gerne fortælle om lidt om månens bane. Og månens bane, den bevæger sig rundt om jorden i en ellipsebane med en omløbstid på 29,53 dage. Samtidig hælder månens bane blandt 5,2 grader i forhold til ekliptika, som er jordens baneplan omkring solen. De to punkter, hvor månen bevæger sig op igennem elliptika eller ned igennem elliptika, kaldes henholdsvis den opstigende og den nedstigende knude. Ja, Erling, det var okay. Du kom godt ind på de forskellige områder. Det var okay. Det var ikke. Ja, jeg synes heller ikke. Jeg vil sige, at vi har set bedre, men det var udmærket en lille bitte smule kort, men det er altid rettet. Jeg er enig med mine to medlogerende. Altså, det var okay, men det kunne være bedre. Jeg vil sige tak for denne gang. Vi er imod, hvis det skulle være noget. Kom godt hjem. Ja. Sidste mand på scenen er Erling Fjeldmose. Hvad med jer? Hej. Hej. Hvorfor er det, du har X-Factor? Hvad er det, der gør? Er det dig, der skal vinde det her? Hvorfor er det de to andre, vi har set nu? Nu skal du bare høre. Jeg har altid følt mig som noget specielt. Sådan. Jeg har altid følt mig lidt, sådan, som jeg vidste alt. Så jeg har altid haft en god idé, om jeg ville ramme folk lige i centralt nervesystemet, kan jeg bare sige. Jeg vil gerne forklare lidt om, hvordan man kan se forskel på stjerner og planeter på nettet. Pisse til at nærme ryggen. Nå, der er flere muligheder at gøre det på. Det kan være, at du kan se en klar stjerne. Eller du måske skal om det er en planet eller en klar stjerne på nattehimlen. Men du kan se, at ligesom solen, så går planeterne og stjernerne op i øst, og de går så ned i vest. Men planeterne, de har sin helt egen bevægelse. Det kan man sige ved, at de bevæger sig nemlig i forhold til stjernerne. Så en planet er altså et objekt, der kredser om en stjerne, men ikke selv er en stjerne. Forholdet mellem stjerner og planeter er altså, at stjerner de skaber altså mere energi, og det gør det ved en kernefusion. Og ligesom det, der udsender lys, så derfor er de meget klare. Så stjerner ser kun ud som skinnende punkter på nattehimlen, fordi de er så ufatteligt langt fra os. Den eneste stjerne, der er tæt nok på os, til at vi kan se, at den er kugleformet, det er vores helt egen lille sol. Eller lille er den måske så ikke. Jamen, jeg har faktisk et lille spørgsmål. Hvis man kigger på nattehimlen, så er nogle stjerner røde, mens andre er blå. Sådan lidt. Kan du uddybe, hvorfor det er det? Det vil jeg da hellere end gerne uddybe for dig. Stjernerne har forskellige farver på grund af deres temperatur. De varmeste, som er de blå, er helt op til ca. 100.000 grader Celsius. Mens de koldeste er 2.500 grader Celsius cirka. Og så vil jeg lige tage et lille eksempel, så vores helt egen sol, den er ca. 5.500 grader Celsius. Derfor er den lidt rødlig, når man kigger på den. Vi har nu talt stemmerne op, og vi er kommet frem til to deltagere, der kan vinde den helt store finale i X-Factor Astronomi på højt niveau. De to deltagere er Johnny! Den anden deltager er Erling! Nu skal jeg bare se, drenge. Det var utroligt tæt mellem jer to. Tre stemmer afgør, hvem der skal vinde Astronomi på højt niveau. X-Factor. Og vinderen er... Det er Johnny! Yeah! Så jeg bare se, Johnny. Du har fået et gavekort på 100.000 kroner til astronomiforskning. Hold op. Også sådan en lille boblevand her. Jamen, tusind tak. Det er meget vel.